Det radikale venstre er et socialliberalt parti, der går ind for individuel frihed og ansvar, men som samtidig også mener, at staten skal sikre borgerne en tryg og værdig tilværelse. Forstod du det ikke? Var det for tungt for dig? Så se med her. Og så er det den radikale valros. Valrossen er det perfekte symbol på radikale venstre, fordi ligesom at dette parti både er borgerlige og socialister på samme tid, så er valrossen også en blanding. Med sin lilla i farve er den et dyr, der kan skabe forvirring blandt videnskabsmænd, fordi det der er med valrossen, det er, altså, dens bagkrop ligner jo en almindelig sæl, sådan som den skubber sig frem, men forkroppen er jo en søløv, sådan som med sin store mom maser sig frem, ligesom når radikale venstre altid maser sig frem, så valrossen, stemper os, og så har den ørehuller som en sæl, så den socialistiske sæl og liberale søløv er mixet sammen i valrossen. Og når valrossen ligger der på isen, efter den har spist sig en dejlig stor spand musinger, så ligger den der, og så kan man høre hannerne i parringssæsonen brøle.